60. Vinkelsummen i en trekant kan være 900 grader. Nej, det kan den ikke, fordi det giver altid 180. En af vinklerne i en firkant kan være 300 grader. Nej, fordi alle vil være det samme, så en kan ikke være 300. Fordi en giver til sammen summen, det giver 360 nemlig. Et kvadrat er en rektangel. Nej, fordi en kvadrat, så er, hvis vi nu har en kvadrat her, så det er de her to sider ens, og de her to sider ens. Men en firkant, det er de her to sider ens, og de her to sider ens. Ja. En retvinklet trekant kan aldrig være lige benet. Det kan den ikke, fordi de her to, de skal jo også passe med den hernede. Så det kan det jo ikke, fordi så alle stregerne er jo lige. Kan en firkant have 3 lige store vinkler, mens den fjerde vinkel ikke har samme værdi? Nej, fordi alle er lige store i en firkant. I en firkant er vinklerne, der ligger skråt over for hinanden, lige store. Ja. Er de to andre vinkler i firkanten så også lige store? Ja. Forklar, hvordan man bruger en vinkelmåler. Hvis du nu har en vinkelmåler, mor, prøv lige at filme noget der. Se, så kan vi se den der. Ikke? Så kan man lægge den 0-tallet lige der. Og så kan du regne ud, hvor stor den der er på vinkelmåleren i grader. Okay. Selvom jeg kan se, at den er 90. Hvor mange grader er en cirkel inddelt i? 0, ellers er det 260. Hvad er en vinkelspids? Det er spidsen på den, og toppen, vinkeltoppen, det er det øverste punkt på den. Hvad er så toppunktet? Det er det øverste punkt.